saluteret og holdt jubelparadering på inspektionsskibet Thetis, der ledsager kongeskibet, da de første gang sejlede forbi hinanden ud for Upernavik. Iført grønlandske nationaldragter gik regentparret officielt i land for at tage hul på 12 dages eventyr i det arktiske. Kærligt og arm i arm indtog regentparret Upernavik, hvor de blandt andet besøgte prinsesse Margrethe skolen, som dronningen præcis på datoen indviede for 55 år siden. Jeg er født i Asien, men flyttede som 12 år. Jeg har gået på skolen her hvert år, ja. Med smuk udsigt overværede regentparret kajakopvisning. Og på byens torv blev de derefter inviteret til kaffemik, hvor de så kaladuk-dans og fik overrakt byens flotte gaver. Og så var der trommedans som afslutning på en herlig dag i Upernavik. Billedbladet. Danmarks royale ugeblad.